Aarhus Rundt. Så er der æblefestival i efterårsferien i Ebeltoft. Markedspladsen er placeret ved Fregatten Jylland, som i samme periode skyder kanoner af under det såkaldte kanonshow, og man har lejlighed til en rundvisning på fregatten. Vi besøgte direktør Benno Blæsild. Ja, vi står jo her i officersmessen anno 1864 på Fregatten Jylland, hvor en af de stakkels kvæstede under søslaget er ved at få sat sit ben af. Og foran mig her, der er skibets ambulance, eller den borger, hvor de hårdt sårede kunne bjerges fra det sted, hvor de var blevet kvæstet, ned til infirmeriet, i det her tilfælde officersmessen nede på banjedækket. Og det er jo en af de mange nye ting, som vi har fået fyldt på banjedækket. Nye historiske ting og detaljer, som man kan komme og se i efterårsferien, når banjedækket står helt færdigt. Det er nemlig sådan, at selvom æblefestivalen jo er hele vejen rundt om fregatten, så kan man stadigvæk komme ombord på fregatten, og vi kører det helt store formidlingsudstyr, det vi kører om sommeren med rundvisninger i Hans Christians fodspor, søhelten fra 1864. Der er kanonshow, hvor vi viser, hvordan man betjener de gode gamle kanoner, og vi skyder med den. Man kan også få lov til at lave sin egen sejlende skibsmodel og få den med hjem. Så der sker en masse for store og små på Fregatten Jylland i uge 42 i efterårsferien. Fregatten Jylland har altid været den ægte vare. Sådan er det også med skibet. Over 60% af træværket er faktisk det originale træværk fra de gode gamle dage. Og sådan er det også med Fregatten Jyllands øl. Det skal selvfølgelig være den ægte vare. En øl, som kun er sig selv, og som er brygget specielt til fregatten. Fregatten Jylland er et sted fuld af historier. Og en ting er sikkert, den ville ikke kunne sejle uden øl til mandskabet. Det var den vigtigste form for ernæring, den 460-mand store besætning fik. Så derfor har det været naturligt, at vi altid har haft en Fregatten Jylland-øl. Fregatten Jylland-ølen er kommet i en ny version fra Aarhus Bryghus. Og som man kan se på etiketten, så er det en øl med saft og kraft. Selv etiketten har historie, for billedet på etiketten, det er faktisk C.F. Sørensens maleri af fregatten som kongeskib på vej til Island med Frederik den 9. og dronning Louise i 1874. Og det billede, det er det, jeg står foran her, det har også historie. Billedet her, som er vores fineste maleri i samlingen, var oprindeligt købt af ØK, og det hang bag den administrerende direktør for ØK's skrivebord, så når man kom fra chefen selv, så kunne man også sidde og betragte fregatten i stormvejr. Et af de allerfineste malerier af de utallige, der er lavet af Fregatten Jylland. Den nye Fregatten Jylland-øl bliver præsenteret i uge 42 til Æblefestivalen, og det er ikke tilfældigt, for Aarhus Bryghus har nemlig lavet æbler indgå i recepten for den her øl, så det er sandsynligvis Danmarks eneste stærkøl, der er brygget på æbler, og dermed er det en naturlig ingrediens i Æblefestivalen i Ebeltoft, hvor jo alle indslagene rent faktisk har noget med sundhed og æbler at gøre. Fregatten Jylland var faktisk for stor til at gå ind i de fleste havne midt i 1800-tallet, og derfor så var fregatten og andre store krigsskibe, de var udstyret med en hel masse, eller i fregattens tilfælde 7 større og mindre rofartøjer. Den største af dem var barkassen. Men i slutningen af 60'erne, så begyndte man at kunne læse i fregattens logbog, at man skrev om, at når man roede kaptajnen og admiralerne ind, så blev man kigget skævt til fra de andre lande, for de havde små dampbåde til at sejle deres fine folk til og fra de store krigsskibe. Derfor købte det danske søværn i 1870 8 dampbarkasser i England. Og fregatten Jylland var netop på vej hjem fra de vestindiske øer, så den tog faktisk de 8 dampbarkasser med hjem. En af dem, barkasse nummer 30, den blev senere en del af fregattens udstyr og blev placeret på dækket foran skorstenen på fregatten de næste 15 år af fregattens levetid. Det er en model af den, jeg står med her, fregattens dampbarkasse, altså et temmelig stort fartøj, som kunne sejle officerer og prominente gæster til og fra det store krigsskib, drevet af en af datidens under, en lille, men driftsikker dampmaskine. Den dampbarkasse nummer 30, den lykkedes det for fregattens medarbejdere at komme på sporet af for i 2003.
De fandt den faktisk til dampfestival i Vejle, hvor en familie hævdede, at deres lystbåd rent faktisk i sin tid havde sejlet med fregatten Jylland. En nærmere undersøgelse viste, at hvis det virkelig skulle være rigtigt, så skulle fregatten, eller så skulle dampbarkassen faktisk være udstyret med et 30 indhugget i stævnen. Og da ejeren gik ud og skrabbede malingen af stævnen, så åbenbarede tallene sig, som man kan se her, 3030. Så det er dokumentationen for, at det her er rent faktisk den originale dampbarkasse, der for 150 år siden næsten fragtede prominente gæster til og fra fregatten Jylland. Det er så heldigt, at A.P. Møllers Fond har givet os 4 millioner kroner, så vi over den næste periode frem til vores jubilæumsår 2012, der kan vi hovedrestaurere dampbarkassen her, så den atter kan komme ud og sejle. Det er et meget fint og temmelig avanceret fartøj. Det er bygget af Honduras mahogni og med en såkaldt diagonal konstruktion. Det vil sige, at mens bordplankerne ligger vandret på ydersiden, så ligger de diagonalt på indersiden, sådan at klædningen faktisk er selvbærende. Der er næsten ingen spanter indeni. Et meget stærkt og også et utroligt holdbart fartøj, i og med det udelukkende er bygget af tropisk ædeltræ. Det er nok derfor, at det har kunnet sejle i 130 år, hvilket er rigtig, rigtig meget for et fartøj af den her størrelse. Men 1. oktober, der går fregattens håndværkere i gang med at skille den ad, for så at samle den igen senere selvfølgelig, som en fugl fønix vil den fra den her temmelige slitte udgave, vil den genopstå som et stor udgave af det her fine og meget, er vi sikre på, meget velsejlende skib. Og i 2012, der kan man jo så komme tur til Ebeltoft og prøve en tur, i hvert fald i sommermånederne. Så nu står vi i chefens afdeling, chefens gemak, hvor kun skibschefen havde adgang, og vi står her ved skibets bank, kan man sige, fordi det her det er provisionskammeret, og inde i mørket der står fregatten Jyllands dødmandskiste. Vi kender alle sammen 15 mand på en dødmandskiste. Det var altså en dødmandskiste. Og dødmandskisten, det er skibets bankboks. Hver officer har en nøgle til hver sin lås, så de skal alle sammen være der, for at skibets dødmandskiste kan åbnes. Og vil man se en dødmandskiste, så kom på fregatten. Der er ikke mange af dem tilbage, men den står altså her. Ja, man kan faktisk godt læse i lyset fra korøjet, det her er chefens kahyt, chefens sovegemak og skibschefens seng. Så ydmygt som det ser ud, så er det faktisk her, at bossen selv trækker sig tilbage, når han skal have en stille stund. Og det er faktisk rimelig hyggeligt at ligge her, men det er jo gammel tradition, at længst agter ude i bagbords side, der er chefens kahyt, og da så fregatten blev bygget, og længst agterude i bagbordet, det blev til sådan et underligt lille trekantet kammer, så skulle det alligevel være der, chefen boede. Og her kun han kunne se, når officersfrakken skulle tages på, og man skulle op og sejle rundt med det store skib. Allerede den 10. oktober begynder det store efterårsferieprogram på fregatten Jylland og Æblefestivalen. Hver dag fra kl. 10 til kl. 18 er der boder, aktiviteter og selvfølgelig det store program ombord på fregatten Jylland. Men om aftenen er der en række spændende arrangementer i værfthallen og i caféen, så til langt ud på aftenen, der er der gang i den og aktivitet og oplevelser på fregatten Jylland i Ebeltoft i efterårsferien.